Hej, mit navn er Andreas Molander. Jeg er lærer i Fredericia, og så er det mig, der står bag opgaveretteren. Jeg designede opgaveretteren, fordi jeg ikke længere syntes, at jeg havde tid nok til at rette mine elevers opgaver så grundigt og alsidigt, som jeg gerne ville. Og så synes jeg faktisk ikke, at eleverne flyttede sig nok. Så resultatet, løsningen for mig, det var opgaveretteren, som jeg her gerne vil demonstrere, hvordan den fungerer sammen med engelskfaget. Opgaveretteren lægger sig i Microsoft Word, efter man har installeret det. Og det lægger sig simpelthen som en helt almindelig fane i Word-programmet. Man trykker på det, og så kommer der et fag frem her. Lige nu står den på danskfaget, men jeg vil gerne lige skifte den over til engelskfaget. Og det gør man herover, så vi finder engelsk med danske betegnelser. Nu er det simpelthen engelskfaget, der ligger heroppe. De farvede knapper er de forskellige kategorier, som vi har inddelt de typiske rette kommentarer i. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg retter sådan en typisk fejlsætning. She is really happy and went to the zoo. Her har vi sådan en klassisk tidsspring. Så jeg finder verbets tid, den der ligger her. Og her er så de typiske fejltyper, som handler om verbets tid. Og her der er det et tidsspring, der er i spil. Og jeg trykker på tidsspring, og med det samme så kommer den her grundige forklaring frem, som handler om, at der bliver sprunget mellem siderne. Og der kommer et link til en lille film, der viser, hvordan man kan løse den problematik. Den næste her, det er sådan også en klassisk stavefejl her, which og which. Og der kan man gå op i stavning. Og så finder man which og which, og så trykker man på den, og så kommer der en kommentar frem. Det er sådan en af dem, jeg selv har lavet her, fordi jeg synes, at jeg kan godt lide at tage lidt pis på mine elever. Så det, der står her, det er which og which, det kan du selv være. Men det kan man ret, som man har lyst til. En sidste lille kommentar, som jeg vil indsætte her, det er den her, there is no people, hvilket jo skal være are. Så jeg markerer det, jeg gerne vil have highlightet. Og så finder jeg kongruenskategorien. Og så finder jeg der, som foreløbig er grundet. Og igen, så kommer der en grundig kommentar, der forklarer problematikken. Og der kommer en kort film, som viser, hvad man skal være opmærksom på, når en sætning starter med der. Så det er sådan set grundfunktionaliteten i det her program. Hvis man nu ikke synes, at det her er sjovt, og man gerne vil have, at der skal stå noget andet, så kan man gå ind i Edit-menuen, og så kan man finde kategorien stavning. Det er den, der ligger herude i venstre side. Vi finder stavning, den er her, og så kigger vi på de detaljerede kommentarer, og vi finder which og which. Og så kan man simpelthen skrive noget andet i det her felt. Det er et helt almindeligt tekstfelt. Og det, man skriver, det er det, der så for fremtiden bliver skrevet i elevernes dokumenter, når man aktiverer den knap. Hvis I gerne vil have en prøve på det her program, så er I meget velkommen enten til at gøre det ind hos os, eller også så gå ind ved Clio Online, på Clio Onlines hjemmeside og oprette en prøve. Og det kan I gøre med jeres Unilogin. I er altid meget velkommen til at kontakte enten os direkte, eller kontakte Clio, som kender programmet rigtig godt. Jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med jer fremover, og håber, I får stor fornøjelse af det her program. Hej hej.